Formålet med dette forsøg er at finde ud af, hvordan kulhydrater fordøjes og hvordan de kommer fra tarmen over i blodbanen. Vi ved, at der i spyt findes enzymet spytamylase, der kan spalte stivelse. Derved dannes der hovedsageligt disacchareret maltose, men også mindre mængder glukose. I forsøget skal vi undersøge denne reaktion, ligesom der skal undersøges om stivelsesog glukosesmolekyler er i stand til at passere en cellemembran, og dermed også om de kan trænge gennem tarmvæggen og komme ind i blodet. Fremgangsmåde. I forsøget bruger vi en modeltarm af dialyseslangen, der er lavet af cellofan og har porer på ca. 2,4 nanometer i diameter. Vi arbejder med stofferne stivelse og glukose, og vi må derfor have en måde at påvise dem på. Stivelse påvises med iod, og når det blandes dannes stærkt farvet blå i forbindelse. Glukose påvises med glukosesticks, som skifter fra gul til grøn, hvis der sker en forbindelse. Vi starter med at klippe et stykke dialyseslange på ca. 10 cm af rullen og bløder det op i et glas vand, hvorefter vi nuller det med fingrene, så det kan åbnes. I forsøg 1 starter vi med at binde slangen til med tråd i den ene ende og fylde den op med stivelsesopløsning, som vi ser på billede 1, hvorefter vi binder den til i den anden ende, så der dannes en sæk. Her har vi så noteret farven til hvid. Sækken den skylles udvendigt med vand og anbringes i et reagensglas, hvor den dækkes med iodopløsning, som vi ser herovre på billede 2 til højre er gult. Forsøg 2. Der udføres det på samme måde som i forsøg 1, men nu fyldes modeltarmen med iodopløsning og reagensglasset med stivelse i stedet. I forsøg 3 der er modeltarmen fyldt op med glukoseopløsning, som er bundet til og blevet skyllet og indbragt i et reagensglas med postevand. Hvorefter noget tid tager vi slangen op, og væsken i reagensglasset undersøges med en glukosestik, som vi ser herovre på billedet. Forsøg nummer 4. Der har vi skyllet munden i postevand, og derefter opsamlet ca. 5 ml spyt i et bærglas, hvor der bliver tilsat samme mængde postevand som spyt, og derefter 10 ml stivelsesopløsning. Vi rører det med en spatel og fylder blandingen i en dialyseslange, så den bindes til. Sækken den skylles og anbringes i et reagensglas med postevand, og reagensglasset skulle vi stille til side til næste biologitime. Og ved næste biologitime, der tog vi sækken op af reagensglasset og tømte indholdet ud i et andet reagensglas. Begge reagensglas undersøges for glukose med glukosesticks, og begge glas undersøges nu for hver stivelse ved at tilsætte nogle dråber iodopløsning. Resultater. I forsøg 1 her, der er farven på tarmen med stivelse hvid, som vi ser til venstre billedet. Og derefter der har den stået i en iodopløsning i et par minutter, hvor den begyndte at blive blå i enden, og det vil sige, at der er glukose i forbindelsen. I forsøg nummer 2, som vi har her, der er vi omvendt forsøget, hvor væsken er stivelse, og den blev blå, og hvor tarmen med iodopløsning, den fortsat er gul. I forsøg nummer 3, der er indikatorpapiret, eller glukosestikken, der skifter farve fra gul til grøn, som betyder, at der er glukose i blandingen. I forsøg nummer 4, der målte vi med glukosestik, inden vi kom iodopløsning i. Glukosestikken den blev grøn. I glukosen var der så glukose i, og i stivelsen der var der ikke noget glukose, da indikatorpapiret blev gult. Efter vi kom iodopløsningen i glukose og stivelsen, der blev begge indikatorpapirer gult, og det vil sige, at der ikke var glukose i. Diskussionen. Der har bevirket farveændring i henholdsvis forsøg 1 og 2, som vi ser her. Hvor at iodopløsningen er trukket ind i stivelsen og ind igennem tarmen, og hvor i forsøg 2, der er iodopløsningen trukket ud af tarmen ud i stivelsen. Og vi kan se reaktionerne på resultaterne, hvor stivelsen den er blevet blå,
og det viser, at der er sket en forbindelse mellem stivelse og iodopløsning. Meningen med, at man laver de her 2 forsøg, det er, at man ligesom sikrer sig, at man får nogle sikre resultater i sidste ende. Og det der sker, det er, at der er nogle små huller i tarmen her i forsøg 3. Så glukoseopløsningen, den kunne komme ud i vandet, og så sker der her en diffusion uden for tarmen, så den går fra en høj koncentration til en lav koncentration. Og i forsøg 4, der var det jo postevand og stivelse og spyt, der var inde i tarmen, og udenom var der vand. Og stivelsen, den var nedbrudt, så der ville komme glukose ud i vandet. Og der sker det, at der vil fremstilles ved enzymatisk spaltning af stivelse.